Er du klar til at fyre den af? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Wow, det er et fantastisk øjeblik, starter lige netop nu til alle jer fantastiske seere, som sidder derude foran skærmen og kigger med. Lige netop i dette øjeblik, wow, det er jeg glad for. Det her, det er min nyeste vlog, og i sidste uge i min vlog der, der snakker jeg lidt om det her med tarmkræft. Det var sådan, at alle mellem 50 og 74 år, de fik tilsendt sig det brev med posten med sådan en tester, hvor man kunne teste sig selv for, om man havde tarmkræft, og så sendte den ind med posten. Og det valgte jeg så at gøre. Og inden for faktisk kun 3 dage, ja kun helt 3 dage, det gik altså ret hurtigt, synes jeg. Der fik jeg svar i min e-boks. Så hurtigt havde jeg faktisk ikke regnet. Jeg havde nok regnet med, at det tager nok en 14 dages tid, så har jeg nok svaret på det. Men nej, det gik godt nok hurtigt. 3 dage efter, så havde jeg svaret. Og der var heldigvis ikke noget galt, så det var fantastisk. Det var jo dejligt at vide. Selvfølgelig kan det jo dukke noget op senere hen, men på nuværende tidspunkt, der ser det fint ud, så det er jo dejligt. Og jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen derude gør brug af den her test, fordi det er en god ting lige at få det på det rene, og det er jo meget nemt. Bare lige sende med posten, og så får man svaret nogle få dage efter i sin e-boks. Så nemmere kan det faktisk ikke være, og man skal selvfølgelig være glad for, at man lever i et land, hvor at, man er lidt på forkant med tingene, hvor man faktisk kan deltage i sådan nogle ting her, så man ikke behøver at være bekymret for det. Nu er det også sådan, at jeg sidder her i den dejlige natur, og jeg er ude at gå en tur med Carlo. Hej Carlo, din gamle svinger. Ja, den har som regel aldrig nogen kommentar til det. Nå. Men jeg har faktisk været nede i studiet og prøvet at indspille min kommende sang. Det var jeg faktisk i går. Det var faktisk lidt sjovt. Det er jo et teknonummer. Og ja, altså. Altså, jeg kan godt lide teknomusik. Dance, pop, techno, det er jo lige mig. Så det her, det bliver sådan et teknonummer, hvor det er en fitness-sang. Man kan sige, det er sådan en, der er godt at træne til. Så jeg håber selvfølgelig, når at den udkommer, at I alle sammen lige vil sætte den på og måske træne til den, hvis I har lyst til det, i måske et fitnesscenter eller derhjemme eller et eller andet. Måske når I er ude i løb. Ja, det kan godt være. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvordan den kommer til at lyde. Nu sidder han jo lige og tumler lidt med det, og så må vi jo håbe på, at det bliver godt. Det er jo lidt svært at vide. Men det er sådan en speaker-sang, hvor jeg har... Altså, jeg synger ikke. Jeg er speaker. Og det har jeg jo gjort nogle gange før, hvis I kan huske det. I kender jo nok nogle af mine andre numre. Nå, men det er i hvert fald dejligt herude i naturen. Og jeg håber selvfølgelig, at der bliver masser af godt vejr her i sommer. Det kunne være dejligt, fordi så kan vi jo sidde ude, og det er jo det, vi allerhelst vil alle sammen. Er jeg næsten sikker på. I hvert fald de fleste vil gerne. Og så kan vi måske lave nogle grilledage, hvor man kan grille lidt ud i haven. Og det har vi faktisk allerede gjort nogle gange i år indtil videre, så det vil være dejligt. Nå, men vi ser lige, jeg kan komme i hvert fald lige nogle klip her fra da jeg var nede i studiet og indspille. Musikken kan I selvfølgelig ikke høre, fordi så vil det jo næsten være det samme som udgive nummeret. Men I kan i hvert fald høre, hvor jeg står og speaker det ind, som jeg nu skal sige nummeret. Så rigtig god fornøjelse. Du vågner op og føler livet i din krop. Hjertet banker, og der motion i dine tanker. Nu vil du give den gas, for du føler dig godt tilbage. Er du klar til at fyre den af? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Left, right, left, right, left, right, jump, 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 left, right, left, right, left, right, jump, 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 jump. Oh yeah. And now, slow down, take it easy, and relax,
And again, are you ready? Go crazy! Do you feel it? Jump, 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 jump! Ja, det banker i dine tanker. Bøj dig frem, bøj dig tilbage. Sip, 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 det er bare et tip. Hep, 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 nu skal det gå tjep. Yeah, come on. Jump, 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 jump. Ja, nu er dagens træning slut. Nu kan du slappe af og nyde livet, for det er jo det, det gælder om. Oh yeah! Nå mor, du har jo også været ude og investere lidt i et andet dyr. Ja, en kok. En kok? Ja. Ikke en ud til køkkenet, der laver mad til dig? Nej, eller en han, eller er det heller ikke en vandhane, vel? Nej, en rigtig hane. En rigtig hane, okay. Ja, med kam og det hele. Med kam? Okay. Ja. Ingen børste? Nej. Kun kam? Okay. Ja. Men jeg har jo hørt noget om, at naboen, de er lidt træt af den, ikke? Jo, for fordi den gav det jo af pommeren til. Klokke 5 om morgenen. Ja, for din da. Ja, det er ikke så godt. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Nej. Men hvad siger du så til dem, når de nu er lidt trætte af det? Ja, jeg ved, hvad jeg skal sige. Og du ved ikke, hvad du siger. Om man skal halshugge den, eller hvad jeg skal. Ja. Ja. Men jeg har jo set, dengang jeg kom, at den rendte rundt herinde i huset. Har du? Ja. Det har jeg. Er det ikke dig, der er lukket ind? Nej. Så er der luftet ud. Nå. Så han kom ind. Ej, for det er en mor. Du skal passe på med det der. Ja. Det er ikke godt. Okay. Heller ikke, hvis den sådan lige bryder ind midt i vores optagelse eller sådan noget. Det ville også være, ja, det så ville den ødelægge det, når vi nu sidder her og snakker, og så kommer den, ja, masende. Ja. Fordi de der dyr, du har, de har sådan en mani med at komme masende, synes jeg. Ja, det har de. Ja, ja. Nej, nu kommer den der igen, den der han der. Ej, for det er en mor. Der var den der. Nej! For sådan er det. Ja, så blev der afprøvet de her sirener. Det blev jo afprøvet en gang om året. Og det er jo altid rart at vide, at det hele det virker.